Hvordan bliver højesteretsdommere udpeget i USA og Danmark? I Danmark starter det med, at Dommerudnævnelsesrådet indstiller en mand til at blive højesteretsdommer. Bagefter er det justitsministeren, der skal give god for, at den her mand må være højesteretsdommer. På den måde ser det lidt ud som om det er en politisk beslutning, men det er det egentlig ikke. Denne mand bliver så højesteretsdommer, og manden han er højesteretsdommer indtil han bliver 70, eller til at han måske skulle blive afskediget af den særlige klageret, hvis der er nogen, der skulle klage over dommeren. Og i Danmark er der ikke særlig meget social mediedækning over de her højesteretsdommere, da der ikke er særlig mange i Danmark, der kender dem. Og det er som sagt ikke en politisk beslutning, da det er dem op i Dommerudnævnelsesrådet, der egentlig bestemmer det, selvom at justitsministeren ser god for det. I USA er det præsidenten, der indstiller en kandidat til at blive valgt som højesteretsdommer, typisk med den samme politiske holdning som præsidenten, sådan at højesteretsdommeren kan føre hans politiske holdning videre, efter han selv må gå af efter de 8 år. Derefter er det senatet, der skal give god for, at den her mand må være højesteretsdommer. Hvis de siger god for ham, så bliver han så højesteretsdommer ved The Supreme Court, som det hedder. Og der kan han være helt indtil han dør. Han må sidde der på livstid, medmindre han selv vælger at gå af. I USA er der rigtig meget mediedækning for de her valg, da det er lidt større, da det også er præsidenten, der tager valget og sådan noget. Ja. Og det er som sagt en politisk beslutning, da det er præsidenten og alle de politiske steder, der tager beslutningen i forhold til Danmark. Hvad er fordele og ulemper ved de to metoder? En fordel i USA, det er det konstitutionelt demokrati, det vil sige, at minoriteterne bliver hørt. De har mulighed for at gå direkte til domstolen, hvis de har et problem. En ulempe i USA, det er, at dommerne bliver valgt på deres politiske baggrund, og derfor muligvis kan tage deres valg efter deres politiske baggrund. I USA der er de bedre til at gå på kompromis, det vil sige finde en løsning for de to parter involveret. En fordel i Danmark, det er, at det er parlamentarisk demokrati, det vil sige flertallet, der bestemmer, og der bliver hørt. En ulempe, det er, at minoriteterne, som vi dog ikke har så mange af, de ikke bliver hørt lige så meget, som de gør i USA. Derudover så er det mere neutralt, rent politisk. Der er ikke nogen politiske holdninger inden over de her højesteretsdommere. På den anden side, så er vi også meget kompromisløse, og så er der er en vinder, og der er en taber. Der er ikke en kompromis i sagen.